Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag så laver vi lidt dansk politi i Midtjylland til Hamborg med dansk uniform. I dag så kører vi i Touran, mat sort Touran. Det er en som i Midtjylland til Hamborg selv har lavet. Jeg kan lige hurtigt gøre sådan her. Det er bare lige, jeg kommer til at sidde herovre, og I kommer til at se det ved mit tv. Så hvis det er, at jeg skal ind i min bil, bliver jeg trækant, så er det derfor. Men vi kører simpelthen i den mat sorte Touran. Her, du kan se, eller I kan se, der ligger 2 lys hernede. Og jeg ved godt, det har været lang tid siden sidst, jeg har uploadet på min kanal, men det er simpelthen fordi, for det første, jeg har været på ferie, og så blev det værd, så jeg har kun haft tid til at kunne lave nogle shorts. Og for det andet, så har jeg heller ikke kunne komme ind på min YouTube-kanal. Så ja. Men i dag, så kører vi simpelthen i den mat sorte Touran. Vi kan lige hoppe ind i den. Der. Så kan I se blinkene her. De 2 lys foran. En kuppel ovenpå. Eller syltetøjsglas, som de hedder. Og så 2 bagved. Så ja, lad os komme ud på patrulje og se, hvad dagen bringer. Sådan der. Så lad os komme ud og se, om vi kan finde nogle røver eller nogle banditter. Nogle røverbanditter. Jeg kan allerede se, at vi har fået et opkald heroppe. Vi har en betjent nede. Echo 10-9'er. Bravo 10-9'er. Responderer på, hvad nu det hedder, betjent i nød, responderer, er cirka 2K ude. Og ja, jeg kan godt se, at vi kommer til at køre lidt for stærkt her. Hold da op. Wow, der bliver skudt. Så lad os se. Jeg undrer mig lidt over den her Bentley. Og den stikker ikke. Bravo 10-9'er. Vi har en hvid Bentley, der stikker af. Lige nu, der... han har pistol! Bravo 10-9'er, vi eftersætter en hvid Bentley af bevæbnet. Vi har ikke fået oplyst hans navn eller andre former for identitet. Vi kører ned omkring juvelbutikken. Bravo 10-9'er. Okay, oh my god. Hvad fanden blev den bil af? Ja. Men ellers så ja. Vi må lige kigge lidt igennem byen.